Lov til at dø? Han kan godt få lov at dø, men det kræver, at han får en behandling, som vi kan stoppe, indstille, som betyder, at han så ikke længere kan leve. Vi kan ikke bare slå ham ihjel med noget medicin, uden han i forvejen får en behandling, vi kan stoppe med. Ja, okay. Hvorfor kan det være for eksempel, at han vil dø? Altså, der er mange mennesker, som har meget alvorlige sygdomme, som påvirker hele deres livsbetingelse, og hvor det kun går ned ad bakke. Og der kan man godt forstå, at de måske har et ønske på et tidspunkt om ikke længere at leve. Det kan være, at de er så begrænset i deres funktioner, at de ikke kan gå, bliver blinde, ikke kan få luft og er afhængig af en respirator. Og det kan være en meget ulykkelig tilværelse for nogle. Ikke for alle, men for nogle, og de mennesker vil gerne dø. Hvad kan du gøre? Jeg kan gøre det, at jeg på forhånd i god tid kan fortælle dem om, at de har muligheden for at få hjælp, hvis de ønsker at dø. Og det bliver mange mennesker glade for at vide, at det er en mulighed, fordi så fjerner det en bekymring for dem for den dag, hvor de skal dø, at det ikke bliver lidelsesfuld eller ubehagelig eller skræmmende død, som de går i møde. Har du selv prøvet at yde passiv dødshjælp? Ja, det har jeg flere gange, og det er typisk hos patienter, som er i respirator og har været i respirator i mange år hjemme hos dem selv og har levet et godt liv, men nu ønsker de altså ikke at leve mere. Hvordan var det? Jamen, det synes jeg var en positiv proces, fordi jeg oplever netop det, at patienterne, når de får det her at vide, at det fjerner angst fra dem, det fjerner angst fra dødsprocessen, og det har jeg været glad for at hjælpe til med, men det kræver meget forberedelse og meget snak med patient og familie først. Hvor mange om året får dødshjælp? Ja, det ved vi ikke med sikkerhed, fordi vi har ikke noget sådan dødshjælpsregister i Danmark, men det drejer sig nok om nogle 100 stykker per år. Godt. Tak.